Hej, jeg er Erik Poulsen fra DK Waterfowl Archery Import DKWA. Vi vil godt vise jer, hvordan man reparerer sin flokkede lokkegæs, når de har fået nogle knups. Nu har jeg taget nogle hoveder med her, som har, kan man sige, blevet smidt lidt rundt i posen, og det er som regel hovederne, der bliver stødt og der bliver ødelagt. Det er dem, der er mest udsat. På samme måde som hvis man falder på en cykel eller på en motorcykel, så er det ofte hovedet, der bliver skadet. Det er ligesom om hovederne bliver meget kraftigt udsat. Så jeg har taget nogle eksemplarer med her, som har fået lidt knups og generelt slitage. Nu er det sådan, at det som regel ikke flokken, der bliver slidt af. Det er som regel den brune farve, der ligesom efterhånden bliver slidt væk fra flokken. Det er nemlig sådan, at for at få de korrekte farver på de her fine grågæs, så gør man det, at man flokker dem med en lysere flokfarve, og så derefter maler man det med en mørkere brun. Og så får man de rigtige farvekombinationer. Men det er klart, at den her brune maling kan jo blive slidt lidt af, så det skal vi altså reparere nu. Den nemmeste måde, jeg har fundet ud af at gøre det, det er, at man anskaffer sig sådan nogle af de her små klistermærker. Det kan man få i mange forskellige butikker, og det er nemmest at gøre det sådan der, fordi det skal nemlig dække over øjet. Man tager sådan et klistermærke og klister ind over øjet på denne her lokkegås. Sådan så man ikke sprøjtmaler øjet til. Øjnene er jo så flotte med de mørke pupiller og så orange krans. Så det vil vi gerne gemme lidt af. Så får den sådan en gang klistermærke på her. Og så for ikke at ligefrem dække næbet til, så plejer jeg at gøre det, at jeg tager sådan enten en gummi eller en plastikhandske, sådan ligesom en kirurgisk handske, og så holder jeg ind over hovedet, sådan her, lige omkring næbet. Så I kan se, at jeg har lokkegåse hovedet her, med klistermærke ind over øjnene. Det synes jeg selv er den nemmeste måde at gøre det på. Så tager man sin maling, som vi sælger her på hjemmesiden, specielt beregnet til at reparere lokkefuglene. Og der er det vigtigt, at man ikke sprøjter for hårdt på. Det man bare gør, det er, at man skal dusche det stille og roligt. Så man holder det sådan en rimelig afstand ud fra, og så duscher man simpelthen malingen på sådan her. Ganske let, ikke for meget ad gangen. Så er selvfølgelig for at ryste flasken, og så duscher man bare stille og roligt. Og I kan se, hvordan at den ganske enkelt tager farven til sig. Og husk endelig ikke for meget. Så er det allerede overstået. Så kan I se, hvordan man har repareret sit gåsehud. Den har fået den brune farve igen. Fin, fin mat. Og det kan man så gøre, at man kan vente med at pille dem her af, til det er 100% tørt. Men nu tager vi lige et hoved mere. Så kan man pille de her små klistermærker af. Og så har man sit øje, der er 100% intakt og ikke sprøjtet til. Så, og de kan genbruges, så det er jo rigtig, rigtig godt med det. Og som I kan se, hovedet ser rigtig, rigtig flot ud. Øjnene er intakte. Ikke noget problem med det. Jeg har holdt over næbet, så der ikke rigtig kommet noget maling på næbet. Og så kan det gøres rigtig, rigtig hurtigt. Så nu skal den her bare tørre. Så har den fået sin farve igen. Så kan vi gå videre med den næste. Tag de samme klistermærker. Genbruger den. Klister dem simpelthen ind over øjet igen. Holder med min handske foran her, genryster den her dåse, sådan, endelig ikke for meget.
det skal jo ikke ligne en sædgås. Vi skal have grågåsefarven, som er ikke er helt mørkebrun, men sådan ligesom lidt mørkebrun og lysebrun, hvor farverne spiller ind over hinanden. Sådan, og I kan se, jeg har bibeholdt det lyse hernede, som grågåsen har, og så er det kun lige dusjet rundt. Så er nummer to allerede repareret, lad den tørre i solen, og så videre, så videre, så fortsæt med det på den måde. Så det er ganske, ganske simpelt. Og det her maling er super godt til det. Det er 100% mat i farven. Men det er klart, hvis man overdriver for meget maling, så fylder man jo flokmaterialet ud med maling, og så er den gal. Så derfor så duscher man det bare på, så bibeholder det med at have denne her fine, fine, brune farve, som det er her, uden at det bliver blank på nogen som helst måde. Så god fornøjelse med reparationen af jeres lokkefugle. Og det gør man en gang om året, så klarer de sig en hel sæson igen, og sådan er det jo med flokket lokkefugle. De skal lige repareres en gang imellem. God fornøjelse med det.